Der er et par ting i livet, der er sikkert, og en af dem, det er, at vi kan pakke walkouts. En anden, det er, at vi kan få sådan en eller anden banger Team of the Year Endgame Icon, eller sådan. Jeg tror ikke engang, Icon er i Draft. Så hvad med en eller anden banger Team of the Year, Ronaldo, et eller andet. Velkommen til Draft Glory, hvor vi har skrabet sådan 150.000 coins sammen. Jeg synes, det går ret stærkt, siden vi ramte 100k. Jeg tror, det er siden da, da der kom det SBC'er, så ja, non-rare går basically altid for noget. Så det er lige en fordobling, nærmest hver eneste gang. Så vi kan clear 150.000. Let's go. Update. Krause han byggede draften i sidste uge. Vi vandt ikke, så vi er stadig på 10 vundet ud af 22. Nu er vi, ja, gået ind i 23. draft, eller går ind i den nu. Personligt vil jeg gerne have 188. Jeg synes det er vildt, vi ikke har fået 188 endnu. Men ja, ellers, lad os se, om vi kan hive vores ældste draftsejr hjem. Og så vil jeg også rigtig gerne have en god Team of the Year. Jeg kan godt mærke, at interessen for draft i Glory bliver mindre og mindre, hvilket giver god mening. Så vi skal have en grund til, folk vil se med. En grund til, folk de vil trykke på videoen. Så EA, giv mig noget godt, okay? Ender jeg sikkert med at spille sådan 5-3-2 eller sådan noget. Lad os se, hvad muligheden bliver. Jeg tror, vi kører 4-mands. Men hvad vi så gør? Er det diamanttid? Ved du hvad? Det tror jeg, det er. I stedet for det alt det andet, det minder så meget om hinanden. Ved du hvad? Vi tager diamanten. Den er offensiv, den er fuld fløv. Og så Mbappé eller Ronaldo Team of the Year. Jovic er sådan set fint nok. Men jeg tror faktisk, jeg tager Lozano. Simpelthen grundet det fakt, at jeg gerne vil have en Mbappé eller Ronaldo, og jeg udelukker lidt mig selv for en angriber ekstra, hvis jeg tager ham, så ryger på bakken. Ja, godt nok, det er fint nok. Så vi gør det, håber det er Big Brain, og han kan også sagtens spille CM, hvilket jeg lidt har i tankerne. Så den ene angriber, ja, vi får Watkins, det er noget. Det er ikke højt rating, der var andre bedre, men Watkins er nemt nok at link til en Zaha. Jeg vil hellere have Zaha end Werner, tror jeg. Vi snupper Wilfred. Ja, det gør vi nok. Vi skal have det der 5-stjerner. Måske bygger vi fuldt Premier League hold. Who knows? Bruno, De Bruyne. Det var ikke den Bruno, jeg mente, men han kan egentlig være rimelig brugbar i den her formation. Måske et fuldt Premier League hold. Who knows? Så kan det også være, at vi kan slå 187. Her der får vi Tom Davies. Nice. Det er ikke Premier League tema, vi er kørende. Det er muligt at slå 188, men så skal rating jo så også stige. Kan så også sige indtil videre, at jeg har ikke hjulpet mig selv ved ikke at tage de højeste rated hver gang. Og det er da måske heller ikke det smarteste, men nu tager vi Arthur her, og så tager vi en utrolig dårlig kort. Gaia, andre, hvad har vi? Er det Matic? Skal vi virkelig tage Matic? Vi kan altid udskifte ham, men jeg bliver nok nødt til det, så Bruno han kan få sin kemi. Så vi kører Seat, tidligere Premier League, det kan jeg ikke rigtig bruge til noget. Tænker vi tager en, tænker der er en hollænder, der lige kan linke til den fandt dig ikke, vi får nu. Gerne Timo de Ier. Why? Jeg så også Nep, han twitter tidligere, EA, de skulle gør et eller andet ved draft, og jeg er da enig. Altså, jeg synes, nu ved jeg godt, vi går ind i draften. Altså, første runde, så møder vi lige Kevin De Bruyne Team of the Year. Hvorfor er det, vi ikke kan få dem? Det kan jeg ikke sætte mig ind i. Boateng kan vel link til vores venstre bak, Sinkadarvin, hvis der er brug for det. Og så er det en Nøjer, der kan hjælpe ud. Oblak Ederson linker til Matip, så det er okay. Oblak linker ikke, så vi tager Ederson, og vi får jo aldrig 188 i det her tempo. Det er simpelthen ikke højt nok rating. Vi får ikke de Team of the Years. Der er en eller anden grund ikke. Icons med draft. Og Hamburg selvfølgelig rykket ned. Nice. Så der bliver nødt til at komme en re-ramp af draft. For de her har vi fået i alle mulighederne, tror jeg næsten. Og det er ikke godt. Vi snupper Klein i tilfælde af, det bliver Premier League hold. Kan videre. Bare en eller anden stjerne. Hvem skal jeg putte i titel og thumbnail lige nu? Har I et bud? For det har jeg ikke. Tag med en de. Smid ham på bakken. Plus 9. Det kunne godt lide en fuld Premier League draft, men så skal der virkelig også være nogle gode indskifter. Og det er sådan, det vil jeg ikke kalde det lige nu. Er det Rashford til CM? Ja, det er det vel, og så kan vi bare fyre. Hvor har vi Kleinen her? Bang, og Ederson den her. Så vi burde tænke ud med ham, og så er det fuldt Premier League. Så vil det i hvert fald sikre kemien. Får vi Pogba, så får. Nej, vi tager Pogba, for så er der stadig mulighed for Kevin De Bruyne i en bedre version. Okay, så ind her. Nice, godt kort. Okay, vi tager det. Men der er bedre at gå. Der var han. Og så kommer Ronaldo selvfølgelig også. Team of the Year, Kylian Mbappe. Hvor havde vi brug for, at I er så med, lyttet med. Det har ikke været elendigt indtil videre, fordi kemi det har vi da trods alt. Men Mbappe Team of the Year var lige, hvad jeg havde brug for. Så ham snupper vi da selvfølgelig. Velkommen til Kylian. Skal du have en holdkammerat, der lige er. Cancelo er faktisk fremragende. Det er virkelig godt. Okay, nu begynder det at ligne lidt. Det er det her, jeg sådan kan lide at arbejde med. Kør lige Bruno CM. Fordi det så gør vi sådan der, bang, bang. Det skal nok gå, og vi skal gerne have en ny centerback. Eller smid bare Klein derind, det er okay. Fred, Salah, Pope, Pope eller sko.
Vi tager Salah. Kan også være få den der rating op. Ellers kunne vi næsten starte Mbappe off-cam. Fordi han kan jo få 7 lige meget været grundet Pogba. Det kan vi se på. Vi kører videre. Vi får utrolig mange blå kort, men ikke Team of the Year. Vi har en Team of the Year. Jeg tænker ikke, vi kan få to. Jeg synes aldrig, jeg ser to i samme draft. Måske en enkelt her og der. Det er sjovt nok altid De Bruyne eller Bruno. Mertens. En offensiv. Pereira er også fin, men der har vi allerede Cancelo. Det, og så kommer Neuer selvfølgelig med hyperlinket til Boateng. Lidt for sent. Vi tager selvfølgelig Dries Mertens vanvittig what if kort. Godt at se, at vores offensiv er sikret. Så håber jeg, kan finde ud af at spille diamanten. Her der får vi. Det er lige meget. Vi får. Han er faktisk god, og han linker faktisk til Mertens. Så det er faktisk ikke lige meget tilfælde, at vi kan starte dem. Og vi har også Lukaku. Wow, det har jeg slet ikke tænkt over. Vi kan legit gøre sådan her. Ud af hænge ting. Jeg ved ikke lige, hvor det kom fra. Kørt sådan der. Bang. Og bang. Jeg ved, kemien er sikkert faldet en smule blandt andet på Rashford. Det er faktisk kun Rashford, der er faldet. Så hvis man bare smider Pogba derhen. Bang. Nemt. Sikke et hold, vi er i gang med at bygge. Jeg ved godt, og så skal Mbappe selvfølgelig erstatte Lukaku. Sidste spiller, altid dårligt. Jeg tror ikke, jeg har sagt, at jeg vil starte bagerst. På et tidspunkt, bare for at få den sidste spiller overstået. Men det gjorde vi ikke. For en inform. Det bliver nok ikke 188. Jeg forstår ikke, det er så svært at få. Men man kan sige, når vi får de her centerbacks, altså så er det heller ikke nemt. Og jeg vil også sige, flere gange, der har jeg også taget for kemi. Han er cap på, ligesom mig. Han er sådan tvunget til at tage ham. Shout out til Dingo's Merch, by the way. Jeg har flere gange, hvor jeg har fået valg, hvor jeg bare tænker, okay, vi går med kemien, og så mister vi lidt rating og så videre. Men det er vel bare en cheeky Steve Bruce, som vi snupper der. 99. Skal vi ikke lige se, om vi kan ændre det? Se, hvad vi kan få den op på. Måske 187, 88, det kommer ikke til at ske. Og ja, vi fik den altså op på 187. Jeg synes godt nok, den her draft, den er blevet fed. Vi har basically fuldt kæmpe på alle, undtagen Salah, der lidt lækker chiller hernede. Han skal selvfølgelig udskiftes, hvilket er vildt at tænke på, at vi skal udskifte Mohamed Salah. Men også så, fordi, hvad er grunden egentlig? Fordi, hvilke bedre bud på centerbacks har vi? Jeg ved ikke engang, hvad vi gør centerback. Altså, jeg er ikke der, hvor jeg udelukker at bruge Lozano på bakken, og så bare smide Cancelo i forsvaret. Fordi, jeg har altså ikke lyst til at bruge Boateng. Det ender nok med at bruge Boateng for en sikkerheds skyld. Jeg tænker ikke, at Lozano skal spille bak. Men Mbappe, han skal ind. Skal ind i stedet for Lukaku. Så skal Matic ud. Og jeg ved faktisk ikke rigtig i stedet for hvem. Jeg kan lige kigge på det. Jeg kommer med en update, når vi draften starter osv. Der er mulighed for at sætte Mertens ned. Og Nainggolan længere ned. Jeg tænker i hvert fald, at Nainggolan er der ikke nogen grund til at skifte ud. Og han kan sagtens spille hernede. Og så kan Mertens spille Kame. Og så kan jeg sætte Sahar op i angrebet, eller Rashford op i angrebet, sådan et eller andet. Mulighederne er mange. Alt i alt en rigtig, rigtig fed draft, og jeg tænker, at jeg kører de taktikker, som Matt har vist mig og alle jer, til 4-3-1-2, for det minder så meget om hinanden. Og så må vi se, hvordan det virker, og så har vi Mbappe. Så det skal nok blive godt, det skal nok blive sjovt. Så i gang med draft nummer, jeg har ingen anelse. Hvis jeg skal gætte, så er det 21. Skal vi lige se. Nå, det er 23. Hold op. I gang med draft nummer 23 så. Og i første kamp, jamen der er der selvfølgelig et par Premier League-spillere, fordi der er der altid, synes jeg, i første runde. Det der også er, der er en icon. Seedorf, det er ikke verdens bedste icon, men sådan et, hvordan har han fået sned ham ind? Det giver ikke. Jeg synes ikke, der var icons i draft, men der tog jeg fejl. Heldigvis, så lignede det hurtigt, at jeg ikke tog fejl i forhold til mit valg af spillere, jeg indskiftede, hvor hen på banen. Det vi gjorde, vi kørte Mertens på Kame, og så indskiftede selvfølgelig Mbappe som venstreangriber, og så smed vi Sahar ind som højreangriber, og Boateng kom ind i forsvaret. Jeg tror faktisk, jeg glemte at smide Boateng ind til at starte med, så den tog faktisk på Mohamed Salah lige sin kvarters tid eller sådan noget. Men på det kvarter, der havde vi heldigvis formået at gøre det til 1-0, ved hjælp af en rebound, men de tæller alle sammen, men bare behøver flyvende formået over brænde, men heldigvis er Vilfred så har klar på returposten, og ellers så skulle jeg ud og se, hvad kunne den her Mbappe, og svaret, ja, den kan meget, som I kan se på det her klip, hvor han først viser nogle skills, viser et godt overblik, hvor det hele foregår i et tempo, som er svært for modstanderne at følge med i, og vi får gjort det til 2-0, og vi presser egentlig bare på, heldigvis, så præcis som jeg håbede på, med den her formation, med de her instrukser, så de spillere der, de tager de perfekte løb, og ja, Mbappe han fortsætter, bare med at hygge, og her der ligger han en smuk, smuk aflevering til Paul Pogba, som selvfølgelig kommer frem og får lagt den ind til 3-0. Og ja, normalt når vi spiller op til 3-0, og der ikke er spillet så lang tid, så har modstanderen en tendens til quit. Det skal dog siges, jeg er ikke god til at forsvare, det her det viser det tydeligt. Og jeg er stumt, at jeg kom ud med målmanden, men det giver ham måske det blod på tanden, der 3-1. Kampen er åben igen, men lige en pausen, gode kombinationer, og igen et godt løb. Og Sahar gør det til 4-1. Og den her trick, han op foran Sahar, Mertens og Mbappe, de var
Det var for meget for min modstanders forsvar. Det gik lidt for stærkt, og samtidig med det, så skruede jeg også på i hvert fald nok chancer. Ikke de fleste, vil jeg næsten sige, men nok til vi får en 4-1. Anden halvleg starter, det ligner, han er sådan smidt controlleren. I det, han når at samle den op, har jeg næsten en friløber, og han panikker, går stærkt ud fra, fordi han nedlægger mig. Og ja, vi får et rødt kort, og så efterfølgende, så skruer vi, eller han får et rødt kort, så skruer vi det smukke mål med Sahar. Og så står den 5-1, og så tænker jeg lidt, de der 500 coins, du får, hvad end det er for at vinde, eller spille den her kamp færdig, de må virkelig betyde meget for ham, fordi 5-1, der quitter han ikke. Fremragende mål, Mbappe til 6-1, der quitter han ikke. Vi gør det til 7-1, han quitter stadig ikke. Og det fortsatte ellers bare, jeg tænkte, hvor langt kan vi nå? Vi giver den til Mbappe, vi skal se, hvad han kan. Vi ved, hvad han kan i feltet, vi ved, hvad han kan på bolden. Hvad kan han, når det kommer til langskud? Rimelig meget fandt vi ud af. Fremragende mål af Mbappe, der gør det til 8-1. Og ja, vi gør det simpelthen også til 9-1, hvis vi skulle være i tvivl. Så det var heldigvis en kamp, hvor jeg synes, der var okay spænding den første halve time. Vi er godt nok på 3-0, men han kommer ind frem til nogle chancer. Får så en reducering til 3-1 og tænkte, okay, hvad kan der så ske? Well, der sker ikke rigtig store. Der sker det, vi gør det til 2-cifrede. Og jeg ved stadig ikke, hvad den største sejr i den her serie er. Jeg er gået fra et undergang, vi havde Harry Kane. Hvor jeg går næsten ud fra hans rulebreaker, fordi han scorede 10 mål alene. Så tænker vi vandt ret meget. Men Mbappe får da, tror han får 3 i den her kamp. Og det var en god start også et par assist oveni. Og vi går videre til anden runde, hvor den nu står på også en team of the year. Og i to icons igen, jeg tænker, jeg vidste simpelthen ikke, der var icon med i draft. Jeg troede, de var fjernet. Det var det så ikke. Vi møder Levan, og så møder vi Rivaldo og Nedved. Men ja, vi får heldigvis en god start. Vi håber på, Cancelo skal 100% score. Men i det mindste, så kommer han frem. Det er det, jeg gerne vil se. Det er derfor, han er på balanceret. Så i stedet for at blive tilbage, han skal komme frem. Og her, well, Mbappe, han skal score. Det er lidt en kopi af det mål, så har han lavet tidligere. Denne gang er det bare ikke, ja, Sahar eller en anden angriber. Det er faktisk med et tip, der formår at lægge den ind. Men ja, det bliver 1-0, og det bliver altså også 2-0. Man kan godt mærke, hvor hurtigere Mbappe han er i forhold til modstandernes forsvar. Fordi de er egentlig på linje, og så går der lidt par sekunder, bang, så er han bare afsted. Her er der Sahar også afsted, og her der gør vi det 3-0. Der spiller 12 minutter, og modsat ham fra før, der tænkte, vi spiller videre, selvom det er så 10-1. Har man sådan lidt, okay, 3-0 efter 12, jeg får ikke noget ud at spille videre. Det gjorde han heller ikke, vi kører dem over, og vi videre til semifinalen. Og jeg tænkte, uha, det kører. Jeg fik ikke så meget mulighed for at spille med Mbappe, men når jeg gjorde, så var han god. Ham her, han er next level heldig. Mbappe team of the year, well, jeg kan ikke sige så meget, men Ronaldo ind for oveni, og han får en kæmpe chance med Mbappe. Plus der er så slå en Rashford på kanten, en bedre Bruno og sådan et. Hold op, det var ikke Bruno team of the year, men det var stadig decent. Og han var også en rigtig fin spiller, følger i hvert fald til at starte med, fordi han lægger et godt pres, kommer med nogle gode skills her, lægger Sarda lige og skal lege, fandt der ikke i forsvaret, men han får ikke at skrue på de chancer, han får. I stedet for første chance, han får i den her draft, så sparker han den altså ind. Lidt langsom vending, men venstrebenet fejler ikke noget. Det er Romelu Lukaku, der efterfølgende blev udskiftet for manden, der får den her chance, Kylian Mbappe. Og jeg håber selvfølgelig lidt på, at han kunne sparke den der ind, men han er tæt på fejlfri. Og måske det er min egen skyld, at vinklen ikke er god nok, eller jeg får lidt for langt fra, eller sådan noget. Fordi når man bare gør det her, og den bare bliver blastet ind til 2-0, så ved man ligesom, hvad han kan. Men han brænder nogle chancer, det må jeg også tage på mig. Men nogle af dem har så heldigvis givet rebound, som vi har skruet på. Her, der skal vi være heldige for, at Hans Mbappe svigter. Og så kunne jeg godt mærke, okay, 2-0. Basically, hver gang jeg havde bolden, så følte jeg faktisk, at jeg var ved at score. Og det, der sker nu, det skal I bare holde øje med, fordi det er decideret ulækkert, at jeg formår at lave det der nye skill move. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad det hedder. Det ligner sådan en Ronaldo chop, men det er mere sådan, jeg tror, det er dragback et eller andet. Dragback chop måske. Vanvittigt godt lavet. Vanvittigt godt mål af Mbappe. Og vi tester hans venstre ben. Igen, det svigter lidt, men måske det er mig, der finder en dårlig vinkel. Så stadig 3-0. Og han quittede ikke, men ham jeg kunne mere forstå, fordi han skabte rent faktisk chancer. Det gør jeg også, men jeg blev bare ved med at brænde og brænde og brænde. Men ja, fejl. Dem slipper vi aldrig rigtig for at lave. Her der laver en fejl. Matip i 1v1 med Ronaldo. Anden indform, ikke engang første indform. Nedlægger ham. Straffespark. Det er fair nok, jeg kom lidt for sent på den. Han var lidt langsom. Han kigger dog utrolig meget op i hjørnet. Og det, ja, det er Bruno Fernandes, så han burde selvfølgelig score, men den var lidt for nem at læse. Jeg kører også nogle gange selv den der taktik, men så skyder jeg ikke derop. Så paninker jeg, eller skyder modsat, eller sådan noget. Så vi går til pause 3-0. Jeg tænkte, han burde være frustreret. Og jeg tænkte også, vi burde være mere foran, end vi var. Men anden halvleg starter ud, og han får en bold igennem. Måske lidt mere held end forstand, men han får den igennem. Cutbacket til Ronaldo. Og det var der ikke noget heldigt i. Det er bare en god afslutning, og så sådan noget. Altså, jeg kan godt mærke, at han var god. Jeg kan godt mærke, at han var bedre. Men der er no way, efter de chancer, jeg har haft, at jeg ikke skal vinde den her kamp.
Så det vi gør, vi giver bolden til Mbappe, vi bridger og lobber og så, ja, fiat. Så simpelthen nogle gange gør det. Det er ikke det vildeste, det er ikke det kønneste, men når du har en spiller som Mbappe, så gør bare det simple. Her der gør jeg ikke det simple, tværtimod med ryggen til, giver jeg den til ham. Han får Mbappe sendt afsted, og så ligger han den ind til 4-2, og det er bare sådan, jeg har en 3-målsføring, og så er den væk. Og det er jo fuldstændig selvforskyld, men vi bliver ved med at skabe chancer. Mbappe kunne nok have scoret 10 mål den her kamp, men jeg vælger nogle forkerte vinkler at skyde fra, og så måske svigter han også lidt. Men heldigvis, så svigter Mbappe ikke her. Check it up. Ved ikke, hvorfor han går ud med keeperen der. Altså, hvis jeg skyder derfra normalt, så har vi jo set tidligere i kampen, den går ikke ind. Men vi får scoret og prøve at kigge nederst i hjørnet. Hvor hurtigere Mbappe er. Jeg styrer kun Cancelo, så jeg kan ikke styre Mbappe i den situation. Det er udelukkende, fordi han bare er Mbappe. Han bare flyver afsted. Og her, jeg ved ikke, om man prøver på en offside-fælde, men den virker ikke mærdens. Finder Zaha, der gør det til ud af ingenting. Jeg ved ikke, om de lige tænker, står der ikke lige 4-2? Jo, og så 10 minutter senere står der 7-2. Så det gik lidt stærkt, men vi vinder kampen. Og Mbappe var flyvende, og vi sikrer os pladsen i finalen. Og her ser vi igen, der er en Bruno Timo der. Der er ikke nogen icons, en Rebic, en lille Lucas. UDF har lavet snigeren. Men vi er klar. Okay, nu skal vi ind og vise, hvad vi er lavet af. Vi skal ind og vinde kampen, og vi skal ind og Mbappe skal ind og vise, hvad han er lavet af. Men den her situation, der er Mbappe ikke på banen, burde han måske have været. Fordi det der Lukaku, det er ikke specielt godt. Det næste, der sker, det er faktisk rigtig, rigtig godt lavet. Vi finder nemlig en Angolan, der ligger her. Og den skudfinde, der kommer der, den sætter ham fuldstændig af. Og så scorer vi, og så pauser han og sådan lidt. Okay, jeg har allerede pauset én gang. Han quittede 1-0. Jeg fik ikke engang mulighed for at prøve Mbappe i finalen. Han quittede på 1-0 i en draft, hvilket jeg synes er utrolig mærkeligt. Det er der meget, meget få, der gør. Jo, altså bevares, du godt gør det første runde, anden runde eller sådan noget, hvis du vurderer, jeg er bedre. Men i en finale, han nåede engang at se, hvor god jeg var. Det var første angreb. Så ja, vi vinder draften. Fik ikke mulighed for at prøve Mbappe i finalen, men vi prøvede ham i de andre kampe. Der var han god. Lad os se, om vi rådsene, de også er gode. Lidt en antiklimatisk måde at afslutte draften på. Fik ikke mulighed for at prøve den her Timothy Mbappe i finalen. Men ja, Mbappe Timothy her. Opsummerer ham med et ord. Wow. Han er next level, og han vinder også draften. Og informationstaktikkerne gjorde os meget. Vi var simpelthen bare markant bedre i alle kampe. Og det belønner EA også selvfølgelig med, fordi man vinder en draft, så selvfølgelig får du gode rewards eller noget. Prøv igen næste uge. 25, 35, we move. Hvornår har vi sidst fået? Vi har aldrig nogensinde fået en 100k pack. Vi har aldrig nogensinde fået coins. Jeg ved, hvor mange 50k packs vi har fået. En eller sådan noget. It is what it is. Vi er nødt til vejs ende den her draft to glory, hvor vi forhåbentlig kan gå i profit. For ikke et board, så ja, det bliver svært. Det gør det da. For 79 på Rotti. Stærkt. Det er jo det, vi spiller for, kan man sige. Men nej, det var simpelthen fedt, at EA de valgte at forkæle os på den måde med en Timothy. Ja, det var lidt overraskende at se Mbappe på frem, men det er fedt at se. Det havde vi brug for, det var sindssygt sjovt. Det er en af grundene til, at vi spiller og laver den her serie. Det er for at prøve kort som Mbappe, som jeg bare ikke kan prøve på min main account. Så ja, en anden grund er selvfølgelig også, at vi gerne vil tjene en masse coins og så videre. Det får vi gjort, fordi EA's reward system er tragisk. Men ja, vi går fra med en lille inform, som profit, det er der i hvert fald. Han er fra Rumænien. Er det Haji? Tror vi det? Nå, slap af Prag. Og det bliver en Stancio. Ja, ja, profit er profit. Men vi vil gerne have stor profit. Vi vil gerne have nogle walkouts. Måske stadig kun fået en enkelt i 23 episoder, hvilket er fuldstændig vanvittigt. Men sådan er det, når man ikke får packs. Så er det ret svært. Eller okay, vi får packs. Vi får bare ikke specielt gode packs. Ja, resten er det Quicksilver X. Så det smider vi dernede. Der er en dublet. Det er dig. Du ryger op. Bang, bang. Og med det er vi nede til vejs ende på Draft to Glory episode 23. Og vi fik en draft sejr. Og vi fik den med stil. Og jeg ved ikke rigtig, hvordan vi kan gøre. Eller hvad vi kan gøre i næste uge. For at skulle overgå det her. Fordi det var nemt. Det var en god formation med gode taktikker. Og det var en Mbappe Team of the Year, der muligvis er det bedste kort, du overhovedet kan få i draft. Fordi der ikke er spillere som Ernie Prime og så videre draft. Så ja, vi får solgt det her og se, hvor vores coins ligger igen. Vi er i hvert fald profit, så vi er over 150 måske. Nærmere vi os 160. Og så vender vi tilbage næste uge med endnu en episode af Draft til Glory. Og hvis I kunne lytte den her episode, smid et kæmpestort like på den. Smid et like for vores blot anden Team of the Year. Men den her gang, der var det ikke en forsvarsspiller som Trent. Den her gang, der var det ingen andre end Timothy Mbappe. Og ja, selvfølgelig subscribe, hvis I er nye, så I kan klippe noget draft og alt andet content upload daily. Og ja, ses vi bare igen næste gang. Hej hej.